musik. Der er nu 24 timer til Troelses premiere på Rønne Teater, langt væk fra de trygge rammer i København. Men det lader han sig ikke mærke af. Det er rimelig sejt. Ingen nerve i kroppen åbenbart, eller har det en terapeutisk funktion, musikken? Lad os prøve at gå ned og høre. Sidste cigaret. Det er faktisk længe siden, jeg har set Troels optræde i en bandsammenhæng. Det ville jeg glæde mig til. Men jeg tror, i virkeligheden kunne han lige så godt have gået den vej, hvis det var det, han havde troet for det valg. Skal jeg tænke på, dengang jeg mødte Troels, det var jo i 1990, så var det en fyr med langt hår og hestehale og joggingbukser og klingende aarhusiansk. Og det, der er sket meget, ikke? På mange forskellige parametre. Men der lignede han en, der var trådt lige ud af et band. Den har jeg lagt mit bankende hjerte i. Og at du nu er min fange, gør afskedstimen. Cigaret. Vi skal nok komme ud af den på en eller anden måde. Et er, at man kan svømme hen i sine roller, men det kan man vel også med i musikken her. Nu har jeg spillet skuespil i 20 år, og nu der får man jo en historik, så man kender noget på en anden sådan professionel måde. Det her det er stadigvæk lidt nyt for mig, når jeg går ned i det øvelokale, så er det jo måske et år siden, jeg sidst var det øvelokale, i forhold til de her mennesker, som jo spiller hele tiden og har det ind under huden på en anden måde. Jeg skal ligesom lidt lære det igen, når jeg går ind i det øvelokale, ikke? Nå, men det vil jeg have taget min lille iPad med her, for det med musikken. Altså, lige hvis der er et klip her. Der findes 19 orkester i Solbjerg. I 1985 blev Danmarks Radio inviteret til Solbjerg af byens ungdom. Og en af dem, der var i rampelyset, var den dengang 19-årige Troels Lyby. Vi synes, I skulle komme ud og lære noget om nogle positive unge ude i Solbjerg. Vi har så meget om negative unge i fjernsyn, men vi har det faktisk så godt. Det vil vi gerne vise jer. Det er det, du kommer fra. At man kommer med en masse positivisme, det gør du sådan set også. Men også musik. Musikken kommer derfra. Der var rigtig mange bands i din ungdom, var det så meget? Ja, altså, der var et virvar, men jeg tror, jeg spillede 4-5 forskellige. Ja. Og kunne aldrig sige nej. Altså, heller ikke dengang kunne jeg sige nej til det. Det tager et eller andet, hvis jeg synes, det lyder sjovt. Nej, så du har et eller andet sted alligevel også en drøm om lidt. Ja, helt klart, helt klart. Jeg synes, jeg er enormt heldig, at få lov til at gøre det engang. Og derfor kan jeg selvfølgelig ikke sige nej, og Steffen kommer og spørger, om jeg har lyst til at stå i det øvelokale. Jeg vil også sige, det lyder skide godt. Nå, det er godt. Og jeg vil heller ikke forstyrre. Jeg skulle bare lige høre, hvad der er, for vi synes, at vi nu skal ned og holde premiere. Jeg henter dig i lufthavn i morgen. I Rønne. Jeg tager imod dig i Rønne. Du tager imod dig i Rønne. Jeg flyver i forvejen og sørger for, at der ikke er tumult. Vi ses. Pøj, pøj, Mette. Okay, ja. Hej. Der er nu